Hej, jeg skal fortælle jer lidt om uddannelsen i klinisk biomekanik, eller kiropraktoruddannelsen, som er forankret på Institut for Idræt og Biomekanik, eller nærmere betegnet Forskningsenheden for klinisk biomekanik. Uddannelsen er en 5-årig uddannelse, der består af en 3-årig bachelor, en 2-årig kandidat, efterfulgt af en 1-årig turnusuddannelse ude i privatpraksis ofte, som så gør, at man efterfølgende får den store kiropraktorautorisation. Bacheloruddannelsen, det er vores grunduddannelse. Den består af 3 parallelle spor. Biomedicinersporet, professionssporet og akademikersporet. Og som I kan se, så er biomedicinersporet cirka 4/6 af hele vores bacheloruddannelse, hvorimod professions- og akademikersporene må deles om cirka 2/6. Meningen er så, at fagene på biomedicin- og akademikersporene, de føder ind i professionssporet, og således at vi uddanner en rigtig dygtig kiropraktor. Grunden til, at det er delt op på den her måde, det er, at biomedicin- og akademikersporet, det sammenlæses med medicin. Fagene på biomedicinersporet er integreret af mange fag, blandt andet anatomi, molekylær cellebiologi, embryologi, biokemi, histologi osv., samt nogle grundlæggende samfundsvidenskabelige fag, som blandt andet psykologi og socialmedicin. På professionssporet lærer de studerende de mere professionsrettede ting. Og det er blandt andet sådan noget som manuel behandling af kolumnas lidelser, undersøgelsesprocedurer, hvordan man tager en sygehistorie på en patient. De lærer, hvordan man laver differentialdiagnostik og håndterer en patient i privatpraksis. Og så lærer de også, hvordan man planlægger et behandlingsforløb. Fokus på bacheloruddannelsen er mest omkring ryggen eller kolumna. På akademikersporet fokuseres der på 4 hovedområder. Det er mest af alt informations- og læringskompetencer, de får. Så får de også noget om videnskabsteori, forskningsmetode og evidens. Går vi over til kandidatuddannelsen, så er det vores diagnose- og klinikdel af uddannelsen. Den består også af 3 parallelle spor. Det første er klinikersporet, så er der professionssporet og akademikersporet. Og her fylder professionssporet relativt mere i forhold til bacheloruddannelsen. Klinikersporet, det består af fag som ortopædi, reumatologi, neurologi og billeddiagnostik, og så er der nogle almen medicinske fag og farmakologi. Ortopædi, reumatologi og neurologi og billeddiagnostik, de er på det højeste niveau, hvorfor de fylder relativt mest af de her fag. På professionssporet, der har vi nogle valgfag, blandt andet noget om idrætsskader, hvordan man håndterer muskel-skeletskader og så et klinikophold. Vi har diagnostik og behandling af ekstremiteter og noget om træning og øvelsesterapi samt et klinikophold, som varer cirka 1 år og som foregår på Rygcenter Syddanmark. Og sidst men ikke mindst så på akademikersporet, der har vi et kandidatspeciale, som de så laver det sidste år. Så hvad er det så, vi uddanner, når vi uddanner en kiropraktor? Jamen, vi giver dem først og fremmest cirka 2 år af de biomedicinske fag. Så giver vi dem 1/4 år med nogle færdigheder inden for mange forskellige ting. Vi giver dem 3/4 års differentialdiagnostik, og så giver vi dem 1 år med akademiske fag. Så alt i alt så er det, fordi vi gerne vil have dem til at udfylde cirka 8 roller, som I kan se her. Og det er roller, som er vigtige for at kunne fungere i det danske sundhedsvæsen, og kunne fungere både i privat praksis, men også i sekundær sektor praksis, hvis det er det, man har lyst til. Så hvor arbejder en kiropraktor så i Danmark? Jamen altså, først og fremmest så uddanner vi kiropraktorer til privat praksis. Men vi uddanner også kiropraktorer, så de har en mulighed for at indgå i tværfaglige teams på eksempelvis et rygcenter, og dem findes der flere af i de forskellige regioner.
Så uddanner vi også kiropraktorer, sådan så de kan indgå i sundhedsordninger, eksempelvis Falck Healthcare eller Pension Danmark eller andre. Vi uddanner dem også, så de kan komme tilbage og undervise vores studerende, hvis det er det, de har lyst til. Der er også mulighed for, at man kan lave socialkiropraktiske samarbejder, og der er eksempelvis på nogle kiropraktorer, der har lavet et firma, der hedder Kia Pro. Så kan man tage en specialkiropraktoruddannelse på lige fod med, at man kan tage en special lægeuddannelse. Det er en 5-årig uddannelse, som er en overbygning på vores grunduddannelse. Og sidst men ikke mindst, så kan man komme ind og begynde at forske, hvis man har lyst til det.